Hej alle sammen, og velkommen til Asmus' vaseanalyse. I dag skal vi kigge på den her flotte Skyfos-vase, lavet af Brygghusmaleren fra ca. 500 til 480 før Kristi fødsel. Vasen har en højde på 25 cm og en diameter på 31,6 cm, og står i dag på et museum i Wien. Den er lavet af ler, og er som sagt en Skyfos-vase, som betyder, at den blev brugt til vinservice. Derudover har den en fantastisk bevaringstilstand. Måske der er nogle få ridser, måske den blev limet sammen engang, men den er hel. Og som vi kan se på farverne, så er der blevet brugt rødfigursteknik, som altså betyder, at den i hvert fald skal dateres til at være efter 525 før Kristi fødsel. Hvis vi kigger på motivet, så kan vi se, at der er den her meanderbord langs den brede munding, og det er sådan et stoppet meandermønster, i det, at der er de her meanderspiraler, som bliver brudt af de her firkanter ved kors, og det bliver både set heroppe ved mundingen, men det bliver også set længere nede som sekundær dekoration tæt ved foden af vasen. Her på buen ser vi den primære dekoration, som er en afbildning af Priamus, der er bedre af Kilos, om Hektors lig. Som vi ser, så kommer Priamus og hans mænd med gaver, og man kan se den her hjelm hænge tæt ved Achilles, som ligesom identificerer ham bedre. Hvis jeg kigger på kompositionen, så kan vi se, at det ligesom er sådan en halv komposition, altså der går en linje direkte ned gennem billedet, hvor på den ene side, der fylder Priamus hans to mænd halvdelen af billedet, mens at Achilles selv fylder den anden halvdel. Alle, som man kan se, står i profil andet end Achilles og også Hektors lig, men Achilles, som er ligesom i sådan en halvprofil, hvor hans hoved er i et profil, og han ligesom er vendt væk fra Primus. Den er mere naturalistisk i stilen, altså personerne, som man kan se på deres proportioner og detaljerne i blandt andet håret og tøjet. Og man kan se, der er den her grundlinje, som alle står på, andet end Achilles, som ligesom er hævet over den i den her seng, som man ligger i. Og i forhold til, hvordan den her vase skal fortolkes, der går kompositionen meget ind i det, fordi det kan godt være, at de her tre, de kommer med gaver. Jeg kan også lige se der mere, men som man kan se, at de her tre, de kommer med gaver. Men Achilles, han er vendt væk, som ligesom er for at vise, at han afviser det her tilbud. Og det kan blandt andet være, fordi han føler sig ophøjet over dem, altså han er simpelthen hævet direkte over den her grundlinje. Og på grund af, han simpelthen han føler sig stor. Han er en storartet mand. Han fylder halvdelen af det her billede. Altså, han er en big boy. Big boy Achilles. Ja, men hvis jeg skal begrunde dateringen, som sagt, den fra ca. 500 til 480 før Kristi fødsel, og det betyder, at den ligesom er lige på vippen mellem arkaisk og tidlig klassisk tid. Og hvis jeg skal så begrunde den her datering, altså hvor den lige ligger henne, så kan man jo se, altså i forhold til arkaisk rødfigurstil, det var jo ligesom der, hvor du begynder at komme dybde i billederne, blandt andet gennem overlap, som man ser her og her med den her stok. Men i forhold til tidlig klassisk tid, der blev det bemærket, at på mange altså tidlige klassiske vaser, der er der ligesom den her grundlinje, som der også ses på den her vase. Og derudover blev der meget mere fokuseret på ligesom sådan harmoniske billeder, som jeg ligesom vil sige, der er her gennem den her balancerede komposition af, at der er ligesom den her lige linje her igennem, og så den her linje her. Men alligevel er den nok ikke helt symmetrisk nok til at ligge helt derovre. Så jeg vil egentlig sige, at dateringen er meget rigtig i forhold til, at jeg nok selv vil have dateret den her til meget tidlig klassisk stil. Og så har vi perspektivværket for i dag, nemlig Kirkegårdkrukken af Peter Brandes. Og så spørger måske, hvordan minder det her værk om den antikke vase? Jamen det gør det jo simpelthen ved, at det er en vase. Og den her vase, ligesom den anden, afbilleder nogen bestemt. Her er Jesus Kristus, der bærer et lam over sine skuldre. Hvorved i den anden, der var det jo Priamus, hans mænd, og Achilles. Og her, hvor den så adskiller sig fra den antikke, er jo nemlig i dens absolute kolossale størrelse på 5,2 meter. Men selvfølgelig også på, at der er ikke nogen rødfigurstil her overhovedet. Og det er heller ikke en Skyfos-vase. Den er heller ikke antik. Faktisk er noget af det eneste, der ligesom
bare for at tage lidt om den antikke, er, at det er en vase, og at den afbilleder en bestemt person i en bestemt situation. Men hvad prøver den så at trække fra den antikke? Jamen det er jo bare, at Peter Brandes er meget inspireret af antikken, og jeg tror også, det er derfor, at han vælger at lave en krukke, vælger at lave en vase. Det er jo på grund af det antikke i det. Bare at det er en vase, gør jo, at den minder om noget antikt. Og på grund af, at det ligesom også handler om Jesus Kristus, noget som også er meget gammelt, og nok også bare fordi han elsker antikken og tager meget inspiration fra det, så vælger han ligesom at trække fra den antikke kunst, når han laver sin moderne kunst. Super mange tak for at se med i dagens episode af Antik Vaseanalyse. I må bare huske at like og subscribe og blive medlem og det hele muligheden. Yep. Og så bare simpelthen bare have den bedste dag nogensinde. Og vi ses, guys.